Her vil jeg vise dig, hvordan du opretter et produkt i Shopperama. Først klikker du på produkter heroppe. Så klikker du på opret nyt produkt herover. Så vælger du din profil. Så giver du varen et navn og markerer, om det er online eller offline. Det vil sige, om du vil have det i shop med det samme, eller ikke have det i shop med det samme. Og klikker gem. Nu kan du så tilføje for eksempel en pris på 199. Bemærk, at priserne skal stå uden moms, så hvis du klikker herpå, så får du x moms prisen i stedet for. Og du kan skrive en beskrivelse. Du kan vælge en leverandør, hvis du har brug for det. Du kan oprette mængderabat, tilføje det til kategorier, og du kan skrive din title og description. Her kan du bruge nogle variabler, som den her. Der står price der, og så kommer der til at stå 199 herovre. Hernede står der, hvilke du kan bruge. Og så skal du tilføje relaterede produkter. Du kan uploade et billede dertil. Og nogle andre ting. Når du har gjort det, så kan du klikke gem hernede. Eller du kan klikke gem og tilføje varer. Så har du mulighed for at lægge varer på lager med det samme. Du kan også klikke gem og tilføje et nyt produkt. Så kan du gå oprette et nyt produkt. Vil lige give dig et tip, og det er, hvis du sætter en indkøbspris på her, 77 kroner, x moms, og så når du trykker gem og tilføjer varer hernede, så står der allerede 77 kroner i dit indkøb. Så hvis du siger, at du har fået 12 varer på lager, 77 kroner, så vil dit lager blive tilskrevet med det beløb. Og nu er dit varer oprettet i shoppen.